I årevis har virksomheder og miljøorganisationer været uenige i spørgsmålet om brugen af verdens skove. Det kan nemlig være svært både at passe på naturen og lave en god forretning. Men der findes en løsning. FSC støttes af både industri, regeringer og velgørende organisationer. Hvis du vælger at arbejde med FSC-mærket træ og papir, tages der hånd om både økonomi, sociale forhold og miljø. Hvert år forsvinder enorme mængder skov for altid. Det har store konsekvenser. 15% af verdens menneskeskabte CO2-udledning stammer fra fældning og afbrænding af skov. Samtidig er 90% af verdens absolut fattigste afhængige af skoven til husly, brænde, mad og vand. FSC er et unikt system på den måde, at det samler både skovejere, miljøorganisationer, indfødte folksorganisationer og træindustrien omkring det samme mærke. Og det gør, at der er en enorm opbakning til mærket, og man kan være sikker på, at alle ting er taget i betragtning. FSC anbefales af Forbrugerrådet og er det eneste globale mærke, som garanterer, at skovene drives bæredygtigt. Det betyder, at der ikke fældes mere træ, end der kan nå at vokse op. På den måde passer man på skovens værdier, så planter, dyr og vandløb beskyttes, og skoven bevares CO2-neutral. Samtidig er FSC en garanti for, at de mennesker, der arbejder i og omkring skoven, er sikret uddannelse, sikkerhedsudstyr og ordentlig løn. Criar floresta, como podemos explorar a floresta, nós nem sabia. Já conhecemos tudo que podemos, quer dizer, como guardar nossa floresta, como guardar nosso recurso. Det, som FSC hjælper IKEA med, det er at nå de målsætninger, vi har om kun at bruge træ fra certificerede skove. Og derudover kan FSC og IKEA i samarbejde udbrede kendskabet til og brugen af certificeret træ. I en FSC-skov skal der altid bruges lokal arbejdskraft, og man er forpligtet til at yde støtte til lokalsamfundet. Det kan være i form af skolebyggeri, uddannelsesfonde, forebyggende sundhedsarbejde og udbygning af jernbaner og veje. The school behind us here, that was a community development project. This creates a sense of well-being and pride within the community because they have got a stake in whatever the project is, which directly translates to the benefit of the community at large, the future in their children. FSC gør det muligt at forene økonomiske ambitioner med omsorg for verdens natur, klima og mennesker. Bliv FSC-certificeret for skov og mennesker.